Jeg tænkte lidt på, når jeg tænker på juleaften, så kommer jeg til at tænke på Lunde. Det er ham fra Nissebanden. Han er rigtig god til at skyde med sådan en ske. Og så er der noget på skeen, der rammer oven i et fad. Det er sådan en stor rundt et, hvor der er noget hvidt, og det smager rigtig godt. Og det kan de godt lide, alle de der nisser. Men jeg kan ikke huske, hvad det er, det hedder, det der rammer ned i. Det kommer fra en ko, og så bliver det lavet om til sådan noget, man kan skyde med en ske. Men hvad det hedder, det kan jeg ikke. Er der ikke nogen, der kan hjælpe mig?